afsked med at sige tak for det store fremmøde, og tak for en rigtig god tur. Og jeg håber, I bliver glade for jeres gaver. Og vi ses til næste år, gør vi ikke? Ja! Det er godt! Jeg har jeg fik jo lige et problem med chauffør. Og der var jeg oppe på torvet, Ulla og Jørgen. Så vi fik lige Ulla til at køre rundt med vores proviantbil der, så det siger vi stor tak for. Ja, det gør det. Og du er velkommen til næste år. Ja. Første trækning her, det er fra Slumberger. En kurv. Flot en. Nummer 3. Det er mig! Det er fandme mig. Nej, det er ikke. Trækker du nu? Hvad gør vi så? Der er ikke nogen, der bliver fået, så det er lige meget. Jamen, der er 3 nede i fryseren. Men der er 4 børn, der skal have. Hvem er det fra? Det er Og det er nummer 46. Nej, du er sgu heldig, da. Det var den, der vandt. Nummer 46. Det lugter lidt Det var en god fredag. Ja, det gør jeg godt nok. Nej, hvad siger du så? 31, og vi ved ikke, hvad det er endnu. Det er også en gave, hvor der er en trøje og Glasmontage og GF. Og et eller andet. 36. 31. 31. Hvor var der? Han tjekker lige et sted. Det var nummer 31. Det er jo det nummer. Ja, det er da fint nok. Men lige kontrollere om det. Hvis nu vi skal trække igen, så gør vi det bare en gang til. Ja, det er meget ordentligt. Næste, kom. Tillykke med det, Maiken. Tak. Nej, det skal vende rundt igen. GF-forsikring. Et underlag. Så får det en plate. Nummer 24. Kom ind. En termopande og t-shirt. Nummer 42. Ja, det er typisk Freddy. Det er fandme altid. Du ved altid, Det gør han. Freddy, du er kraftedeme heldig. Det er røde okse. Hold nu. Prøv at høre. Det der, det duer ikke. Du må ikke kigge på den nummer, mand. Så det bliver nummer 57. Yep. Så du skal ikke kigge derned. Ja, man skal ikke kigge derned. Så gør jeg det selv. Det er sportpakken, det der. Ja, Slipper lige ud. Det er helt det var ikke dårligt. Jeg gider ikke drikke med. Nej, det vil jeg ikke med. Nej. Til nummer 4. Ej, jeg tror, jeg har den. Det er et gavekort. Hvad er dig? Jeg har haft Det den. kan ikke mig. Nej. Det er så uærligt. Nej. Jeg har den kun. Godt. Det er fra Food House og en t-shirt. Nummer 48.
Nej. Det er jo en på gang. Nummer 12. Hvor er Jørgen Erik? Vi har lavet aftaler. Hvad så? Jamen, lille Rasmus, dejlig Rasmus. Det er på svømmestadion. Så er der 2 billetter på svømmestadion til nummer 11. Hvorfor ikke nummer 10? Det er ham igen. Ja, det er trøstebrev. Jeg tror, det er familie. Jeg var 50 af i en anden pose, eller hvad? Nej, de står her. Så er der noget musik. Så er der 2 billetter til tobak. Ja, det er mig. Nummer 34. Du troede ikke på mig. Nej, det var da ikke dig, det var da Grine. Nej, jeg skal lige i byen. GF Forsikring, køletaske og metal t-shirt. Nummer 27. Gavekort Esbjerg Auto. Nummer 35. Det der. Ja, det har jeg opdaget. Ja, det er for noget. Nu kommer der en af dem over. Så det er fra... Vi siger fra Metal. Det er fra Metal, nummer 66. Så er der 2 billetter til tobak. Og 5. Til nummer 33. Ja, jeg vidste det nok. Det er ikke koncert. Nej, vi deler. Nej, vi skal afsted 2 gange. Så er det Strandbygrillen. Så er der fra Foodhouse Strandbygrillen igen. Nummer 13. Jeg holder bare selv fast. Nej, jeg er rigtig fra alle 3. Det er fandme heldigt. Hold da op, mand. Ja, det er klart. Hvad så, Sønning? Så er der en taske fra GF til 58. Og en lommeregner. Nej, det er nok en mor. Så er der gavekort til tobakken på nummer 59. Der er mange gaver, hva'? Så er der gavekort fra den røde okse til nummer 49.
Jo. Og så strandbegrillen til nummer 41. Det er mig. Nummer her, du er nummer 3, eller hvad? Service nummer 29. Var det nummer 29? Kæld for helvede. Nå, rød. Var du det? Jeg var jo ikke andet, jeg kan ikke se en dernede. Jeg har ikke læsebriller på. Det er et underlag, siger de. Til hvad? Ja, så var jeg til. Til nummer 6. Ej. Ja, ja. Vi vil også betale, vi vil også være med. Hvad siger du? Den sidste præmie. 2 billetter til tobakken. Nummer 5. Du kan lade dem vej. Nummer 10. Er det Jørgen Erik eller mig? Det blev min. Nummer 23. Så kan du også komme med i byen. Nej, han kommer hen. Så var det slut. Var det det? Ja, det var det. Ja, nogen de vandt mere end andre. John? John? John! John! Hvad er du? Jeg har det sagt. Har du det? Jeg har det sagt tak for i år. Nå, men det er fint nu.